Hej, vi vil introducere, hvordan en dagligdag på EUX går ud på, så det vil vi vise nu. En typisk dag starter med, at vi er her i værkstedet, og der laver vi noget forskellige tømmerarbejde. Vi kan fx snøre noget op her, hvis vi laver en samling, og så bygger vi det så bagefter. Så det er sådan en typisk dag kan starte. Udover at være i værkstedet, så er vi også her i maskinværkstedet og lærer at bruge maskiner, som en kapsøm her for eksempel. Og sikkerhed er selvfølgelig i top, så vi skal lige have sådan nogle høreputter i, så vi ikke skader ørerne. Resten af dagen der kan vi finde på at være henne i klasseværelset og bruge hovedet, hvor vi har lært at bruge tegneprogrammer. Har nogle forskellige fag som matematik, dansk og engelsk og samfundsfag og teknologi, fysik, matematik, og det er også super fedt at komme ind og lave noget andet og bruge hovedet lidt mere, så man får sådan en god blanding. Så hvis vi ikke arbejder hårdt eller bruger hovedet, så er vi her i kantinen og spiser god mad og spiller bordfodbold, og det her vores sociale liv, det foregår på skolen, så rigtig godt ud. EUX er et rigtig fedt sted, og hvis du kan lide sjov og at bruge hovedet og være fysisk aktiv, så er det helt klart EUX, du skal vælge. Rigtig fedt sted.